Så klokken 12, lige om lidt. Jeg burde stoppe det der. Det skal jeg også lige om lidt. Jeg er ved at flyve hele mappet rundt. Jeg er ved at være færdig. Om en halv times tid eller sådan noget. Det er også for sent, men det er også et langsomt fly. Det er langsomt. Jeg har et, der er 40% hurtigere. Jeg må bruge det næste gang, når jeg flyver så langt, så tager det jo hele dagen, ja. Jeg skal også have tid til at stoppe op på mine og lave noget andet. Yes. Men jeg har sådan en bolle her. Jeg tænkte på at lave en natmad til mig der. Noget hamburgerryg. Noget sender på et eller andet der. Så med nogen er gået et par minutter, så er der bare en ny uge, og desværre skal jeg jo ikke noget, det er det der er så irriterende. Hvis jeg bare skulle noget, bare lidt en gang imellem. Hvis jeg bare skulle noget, bare en gang om måneden eller to. Så det er ikke særligt rart, at jeg ikke skulle noget, nærmest flere år jo. Men det er også det, jeg prøver på, at skal lave om på, jo. Men det skal være på den gode måde. Det skal ikke være på bare at gå i byen og drikke mig fuld, jo. Så det kan jeg jo altid gøre. Det skal være på en god måde. Ske noget på en god måde. Ud og opleve noget godt med god mad og nogle oplevelser med nogle gode mennesker. Nye mennesker. Kom ud og se nogle nye steder, så. Måske møde mig en sød dame eller sådan. Det ved jeg ikke, men jeg er nok gammel de fleste ting. Selv 40-årige damer, jeg synes jeg er gammel her. 55, så. Så, men så lige også første omgang beder jeg mig at få mine penge tilbage igen, sådan at de penge, jeg får udbetalt, de er sådan stort set mine, jo. Så jeg skal betale de der lån, som betaler i hvert fald det der. De der 2x50.000 betaler dem tilbage. Så også min kaskredit. De to kaskredit vil jeg gerne beholde. På 2x20.000 med Mastercard, det kunne være godt at have, hvis jeg skulle rejse der, altså nok til flybillet og hotel og så. Hvis man står et eller andet sted langt væk, skal hjem til Danmark og sådan noget. Men jeg skal ikke rejse på kredit, jo. Nej, så står hvis jeg har en bil og sådan noget. Og gode stykker skal laves for 10.000 kroner, og sådan et omsvagt beløb. Man har ikke lige 10.000 kroner med i lommen, når man rejser. Sådan noget lignende der. Lad os putte noget salt på. Men man kan også rejse på en billig måde, for det er jo ikke maden og sådan noget. Det er ikke det, det koster. Det koster lidt ekstra mad og transport. Det er overnatningen, det er dyrt at rejse. Det er, hvor man sover hen hver nat, jo. Så det er overnatningen, der er dyrt, hvis man rejser her i Europa i hvert fald. Så det var tænker på, at det kunne være smartere at have sin egen bil med. Fordi så, jamen, så har man stadig at sove altid, jo. Så nu klokken er 00, der er midnat. Nej, man sover ikke så godt i en bil, sikkert. Det er jo ens eget sted. Hvis man har en lille bil, det er næsten lige meget, hvad det er for noget. Der er et lille sted, det man kan være der i. Låse døre, der er varme på også, det er jo ikke. Der er også varme som bil, jo. Man kan bare starte motoren og tænde varme, jo.
Det er jo ikke bare en selv, der kan jo sidde 5 mennesker i sin bil, jo. Så er der sådan lidt store 4-5 mennesker. Her sidder en mini bil, jo. Det er 4-5 mennesker, der kan sidde i ly og få varme og så. Sådan en bil, det er jo ikke bare en selv, jo. Hvis man møder to mennesker, der også rejser med at lave projekt, som har problemer og ikke har penge sådan rigtigt til at sove og sådan noget. Jeg var glad for, at de kunne bare være i bilen og være der og sidde og sove. Og ligge på bagsædet og sådan noget. Men hvis ens økonomi er så dårligt, at man nærmest skal ligge og sove på gaden for at rejse rundt i udlandet, så synes jeg, det er bedre at blive hjemme. En ældre mand ligger og sover tæt på gaden i Holland, er der sådan noget mærkeligt nok. Der er også Norge og Sverige og Finland, hvor man kan sove uden naturen og sådan noget. Man kan sove i telt og sådan også vilde dyr og sådan noget. Jeg tror, der er det nordlige Sverige og Norge. Jeg tror, der er de der brunbjørne der. Der er vilde bjørne der. De store bjørne, de kan jo slå i dræbe ind. Jeg tror ikke, der kan sove der med ens mad og hvad på. Jeg har lige en halv pizza med der. Kommer der sådan en brunbjørn, der lige skal have en pizza. Så skal vi lige afslutte det her. Kan du se noget Netflix? Nej, så må man bare blive hjemme og tage til København. Prøv at komme tur til Jylland og en eller anden fyld med telt og sådan noget. Sov camp koster 200 kroner i døgnet og campingplads i Danmark og sådan noget. Når man siger, okay, så meget 1000 kroner, jamen, så kan man tage stadig 5 dage på en campingplads og sådan noget lignende der. Nej, så kan man jo tage på en campingplads, der ligger et andet godt sted. Vestkysten, Jylland eller andet, hver 5 dage eller andet sted, så kan man jo tage ud fra den campingplads, tage ture ud, det er dagstur, ud i området. Et eller andet der, der er jo så mange andre end mig, som ikke har 1000 kroner i døgnet til et hotelværelse og rejse. De bruger jo så også campingpladser. Men mange af dem, de har jo job og god økonomi, og de har, det er jo to mennesker og par og sådan noget. Og de bor i campingvogn og sådan noget, har bil og kørekort og sådan noget, så er sådan altså noget andet. Bil og kørekort og har venner og netværk og har job og god økonomi og sådan noget, har hus og godt hjem og sådan noget.
Så jeg kommer jo som førtidspensionist nærmest for landets forsæt tilfælde. Og skal rejse ud af. Yes, men det må vi finde ud af, må bare blive hjemme. Det har jeg jo gjort 20 år. Og så bare blive hjemme og hygge sig. Og se Netflix og spille computer. Og læse tegneserier, som jeg gør der. Der er ikke nogen, der siger, at man skal rejse rundt hele tiden. Man kan også godt lave sit liv hjemme i sin lejlighed. Og have det godt der. Så, men nu er jeg også blevet kendt YouTuber, så det er også svært at få lov til at være mere kendt, man bliver. Så det er også leje. Det er ikke sådan min bolig, en ejerbolig, jeg har købt. Det er en ejendom, hvor der er aflåste døre, hoveddøre, kameravågning og så. Når man sætter kamera op der, så er det mere lyst til at bare bo sådan billigt. Men så bor jeg jo aldrig sådan rigtig hjemme, hvis jeg bor i landet. Et værste svarlighed på 27 kvadratmeter. For jeg er 60 til jeg er så gammel, jeg skal på plejehjem. Men til gengæld så vil jeg jo have nogle penge om måneden, så bliver jeg også råd til at bo en bil og så. Så vil jeg kunne råd til at have en bil, der koster 500 om måneden og så. Så kan jeg jo sove også i min bil om sommeren, så er det ikke året rundt. Og der er nogen, der snærer i min skopæl, så vil jeg kunne have en bil og køre et sted hen. Hvis den har fremad, der begynder at komme helt til at snære i min skopæl og så. Det må jeg lige finde ud af. Nej, det er kun mig. Det er mange af kendte mennesker, der kan ikke få lov til at leve fred. Fordi jeg er muligt tosset, og det er mest unge mænd, der gør sådan noget stalker, og så begynder at komme andre og sådan. Jeg vil lige tørre det op her. Det kan lige skamme også godt nogle gange. Jeg skal også kigge til det. Jeg tror, at den ikke, jeg fik ikke drejet ordentligt på min flytter. Nå, jeg er på vej ud over havet her. Det skal jeg ikke. Jeg skal ned sydpå. Ikke sådan rigtigt, jeg må flyve ind den vej her. Lige tør op, vi har lige, vi har et minut, okay. Det er også lige meget, jeg skulle bare stoppe video. Yes, jeg tør det op der, jeg kommer godt igennem natten og en god uge og mandag og sådan noget. Så man bliver nødt til at fortsætte det liv, man engang nu har fået, og så også det er fair nok, man prøver at betale sin gæld og regninger og sådan noget. Når man har sådan lav indkomst, det kan ikke undgå at gå ud over ens liv og drømme og planer og sådan noget, når man har havnet en stor gæld. Men det er heller ikke sorg, der skulle stå som dårligt betalt resten af livet. Så hvis jeg skulle stoppe med at betale nu, og så begynde at gå i byen og drikke 5.000 op hver måned, eller 5-6.000 op, hvad skulle jeg få ud af det? Bare begynde at drikke og ryge og gå i byen og drikke, så hellere betale det gæld nu, så kan jeg gå i byen bagefter. Nu vil jeg gå i seng.